Hej, jeg hedder Leif og har firmaet Energio. Til hverdag der hjælper jeg virksomheder, organisationer og individer med at prøve at skabe bedre energi i deres hverdag. Det kan være i forhold til mere energi i salget, det kan være i forhold til mere energi i netværket, det kan være bedre motivation og samspil i virksomheden. I det hele taget så er min ambition altid at prøve at hjælpe personer med at få udnyttet en større del af deres potentiale. Det jeg gerne prøve at tale om i dag, det er, hvad er det, vi kan gøre for som virksomheder at få kunder til at sige ja til os? Hvad er det for nogle ting, der gør, at kunderne vælger os frem for andre? Og hvad er det for nogle tiltag, man kan arbejde med, når man nogle gange vil prøve at drive kunderne i den rigtige retning? Og helt fundamentalt set, så har vi faktisk kun to ting, helt præcis to ting og to knapper, vi kan skrue på, når vi vil prøve at ændre på det menneskelige adfærd. Og det gælder i princippet i virksomheden, men det gælder faktisk også i alle andre ting her i livet. Og den ene knap, vi kan skrue på, det er begrebet manipulation. Og med det, der mener jeg, at vi prøver et eller andet sted at manipulere en kunde, en potentiel samarbejdspartner til at vælge os. Og med manipulation, der mener jeg, at vi driver adfærd gennem eksempelvis rabatter, eller priser, og der kan man sige, hvordan kan det manipulere folk? Jamen I kan jo selv prøve bare at tænke på, når I tager på udsalg, så en af grunden til, at I har en større lyst til at som regel at køre dankortet igennem, når det er udsalg, det er jo fordi, at vi bliver lokket af de her rabatter, at vi bliver manipuleret til at købe mere. Det kan også være manipulation gennem rabatter, som følge af, at du køber større kvantiteter. Det kan være, at du indgår i en eller anden abonnementsaftale, der gør, at du vælger at få et eller andet lavere pris, hvis du nu signer op for 12 måneder og sådan nogle ting. Men manipulation, det kunne også godt være frygt. Klassikeren er jo den her med, i hvert fald dem, der har været i IT-branchen, at der i mange år var, vi skal godt nok nogle år tilbage, men hvor man altid sagde det her med, at der er aldrig nogen IT-chef, der er blevet fyret for at vælge IBM. Og det er jo typisk, hvor nogen prøver at slå på frygt, forstået en måde, eller underforstået, at hvis du vælger andre end IBM, så går det nok i stykker, eller er oppe-tiden ikke helt så god, som den skal være, sådan nogle ting. Og der prøver man at slå på frygt. Det gør man i mange andre sammenhænge. Firma, der sælger antivirus-software, eller hvad det nu måtte være, spam og sådan nogle ting. Det er jo faktisk frygt, vi prøver at slå på. Hvis det er et forsikringsselskab, så selvom de prøver at sige, at de beskytter dine ting, så er det jo faktisk også lidt frygt, de spiller på. Alt, hvad I oplever omkring, det er specielt politikere, når de snakker terror og sådan nogle ting, jamen, så er det jo også frygt, de spiller på. Altså, man kan jo sige her i Danmark, hvad er chancen for, at der overhovedet skulle komme et terrorangreb? Det er jo sådan her, helt reelt set, men det, de spiller på, det er jo frygten, fordi den fylder meget mere, og det kan jo være sådan nogle ting, der gør, at de kan lokke lovgivning igennem. Og nu vi er ved politikere, en anden måde, de gør det på, det er jo ved at love ting, at de simpelthen prøver at sige, hvis du stemmer på mig, så er der i hvert fald en chance for, at skatten ikke bliver hævet, eller den afgift bliver pålagt. Sådan noget. Så det er politikere også rigtig dygtige til at gøre, men det er vi faktisk selv som mennesker, som virksomhed også er rigtig dygtige til, fordi vi prøver at manipulere kunderne til de her med at fokusere på pris. Så det er den ene måde, at vi kan drive adfærd på, at vi prøver at manipulere kunderne til at vælge os gennem nogle af de her ting. Og det er helt ført legitimt. Det er den måde, man driver forretning på. Det er den måde, vi har gjort det i mange, mange år. Og ført den der måde, vi helt generelt set også fra, vi er helt små, rent faktisk lærer at være et socialt menneske, fordi det sker gennem typisk accept. Den anden ting, vi kan drive adfærd med, som jeg synes, der er meget mere spændende, det er begrebet inspiration. Så vi har manipulation på den ene side, men den anden, det er inspiration. Og her, der prøver vi i højere grad at inspirere vores kunder, fortælle dem, hvilke muligheder de har ved at vælge os, hjælpe dem, være reelle i de her ting, forstå deres behov på en måde, hvor at vi virkelig rent faktisk siger, at det, jeg laver i min virksomhed, det gør jeg, fordi jeg gerne vil hjælpe andre. Hvis jeg nu tager min egen virksomhed, Energio, så det, der gør, at jeg brænder for de her ting, det er, fordi jeg elsker at hjælpe mennesker med at prøve at udnytte deres fulde potentiale. Det kan være, som sagt, i forhold til energi, det kan være motivation, det kan være, når jeg 2 gange om ugen underviser i Fitness.dk, så er det bare den der glæde ved at få folk til at prøve at udvikle sig. Det er mit hvorfor, det er hvorfor jeg gør de her ting. Og hvis jeg nu skal bruge nogle eksempler på, hvordan man kunne tænke i den her verden, i stedet for ligesom begrebet mellem manipulation, og i stedet for at inspirere, så kan man sige, hvis man nu er i en sportsbutik, så kunne man jo vælge at have den tankegang, der hedder, jamen, den ene billede, det er, at jeg sælger bare sko, og jeg sælger den billigt, fordi folk bliver lokket på tilbud og sådan nogle ting. Så det vil være manipulationsvejen. Men hvis jeg nu prøvede at inspirere i stedet for, så var det jo måske rent faktisk, at når nu en kunde kom ind og sagde, jeg skal løbe mit første halvmarathon, at så i stedet for at hive den ned med det samme og bare spørge, skal du have størrelse 44,5, at man så i stedet for siger, det lyder da super spændende, hvor skal du løbe hen? Vil du løbe det på tid, eller hvor langt har du prøvet at løbe før? Det hele taget at prøve, og så tage dialogen med kunden om, hvordan man kan inspirere den, og sige, hvis det var mig,
så vil jeg måske bruge den her sko, fordi jeg tror virkelig, at den kan hjælpe dig i mål. Så det er lidt den her mellem, sælger du sko, eller hjælper du folk i mål med et eller andet. Hvis det nu var et firma, der har solgt uddannelsesrejser til studerende, jamen så er det lidt igen der, sælger du bare billetter, som er meget prisorienteret, eller sælger du faktisk en drøm, der hedder, jeg vil gerne hjælpe din søn til at få sin drømmeuddannelse i USA. Så det er igen de her ting. Og hvis jeg lige skal bruge et sidste eksempel, så kunne det jo være, at hvis man nu sidder i et bogholderfirma, en revisionsfirma, et bogholderfirma, så kan man selvfølgelig sidde og sige, sælger du ind i bilag, altså sidder du bare og laver indtastninger, er det det, du hjælper kunder med, eller hjælper du rent faktisk dine kunder med at skabe ro og overblik i deres forretning, at de får mere tid til at gøre det, de er rigtig gode til. Og det kan du kun gøre gennem inspiration. Det kan du kun gøre gennem ved at rent faktisk virkelig at sige, jamen det jeg er her for som bogholder, udover at holde styr på ting og indrapportere moms til tiden, det er faktisk at hjælpe mine kunder med at blive bedre til det, de gør. Så det er den helt store forskel i min verden på, om man manipulerer kunderne, eller om man inspirerer. Så kan man selvfølgelig spørge, kan man kun leve den ene eller den anden vej? Man kan i hvert fald konstatere, at rigtig, rigtig mange firmaer, hvis ikke stort set de fleste firmaer, de lever over i manipulationsverdenen, og som sagt, det er helt legitimt. Det bliver meget måske sværere og sværere at tjene penge på den der måde, hvor man kan sige, man kan måske finde en eller anden balance, der hedder, jamen selvfølgelig har vi en forretning, hvor vi driver det kvæg konkurrence og nogle ting, at det så er meget manipulationsorienteret. Men jeg tror, at dem, der gør forskellen i dag og skiller sig ud, det er faktisk dem, der inspirerer. Bare tage Apple som eksempel. Det er jo nogen, hvor de formår at få næsten det dobbelt for produkterne i forhold til, hvad tilsvarende produkter koster. Men de arbejder også rigtig meget med, at de inspirerer og vil forandre verden og vil prøve at udfordre de klassiske produkter. Så prøv at arbejde lidt med inspirationssiden. Det er i hvert fald et af de steder, hvor de fleste firmaer har noget at hente. Så tror jeg, du har nogle kunder, der begynder at smile lidt mere, og nogle kunder, der begynder at vælge dig frem for konkurrenten. Tak fordi du kiggede med. Hej.